Skifter du håndtaget? Ja. Ja. Ah, okay, ja. Hvad for et slags håndtag skal vi have på i stedet for? Ja. Har du købt et nyt? Hvad skal du så have? Hammeren? Hammeren? Så må du hente hammeren. Den er dernede. Men det er faktisk rigtigt, at man skal skrue det, så det var stjerneskruetrækkeren. Det var den rigtige. Tror du kan slå det fast? Ja. Nå, der skal jo faktisk skrues fast, ligesom du gjorde før med skruetrækkeren. Ja, så kan du skifte det. Ja. Det er svært at nå derovre, ikke? Så skal du flytte det. Så har du fået sat væggen op nu? Ja. Ja. Det er dejligt. Tak, tak. Ja. Ah, ja. Det var fint. Tak.